kig her. Dygtig. Ja, du er dygtig. Hun presser nu. Du er godt. Du er godt. Må jeg bruge det bold for Må jeg gerne bede om... Prøv at tage bagbanen der. Må jeg gerne bede om et æble? Prøv at tage det op. Der er en på vej ud. Må jeg gerne bede om æble? Så var den ikke noget endnu. Har du spist en, du lige fået? Her der skal presses godt til den der. Og det er stærkt. Varmt. Fint, du skal være stille, ikke? Jeg er nødt til at køre. Nu er Mathias så her. Jeg har det. Hvad? Jeg har det ved hund. Det er ærgerligt, der kommer grønt på det der hvide halsbånd. Kom her, det er lidt kort hår, der satan. Du har næsten ikke noget hår. Ej, nu. Prøv at tage benet op. Ej, hvor går det Se hurtigt. med foran først. Og en stor en også. Hjælper du lige med at få fri ved næsen? Hun er dygtig selv. Nu er du dygtig til det. Det er ikke meget langt tynd. Er den lang og tynd? Filmer stadigvæk. Ja. Prøv at stikke hovedet hen, så det slikker den på næsen. Er hun ikke næver mere navlstreng? Ja, sig. Ja. Hvad er det for en? En pige. Jeg var også en pige. Nå, det er jo godt. Det er jo godt. Nå, det er jo godt. Så du, der kom en lille pige til? Så du ikke, den kom? Ole nu.